Kom der. Kom. Kom. Nej, ikke den vej. Den der vej. Ja. Det var godt. Kom, videre. Ja, yeah, så fint. Og så den der. Du er dygtig. Kom. Ja. Yeah. Kom. Den der. Kom der. Kom. Hop. Ja, det var godt. Videre. Kom. Kom. Ja, kom. Dygtig. Kom så. Fart på. Ja, det var godt. Og så lige den sidste. Kom. Kom. Hallo. Det var godt. Det var godt. Kom. Sådan.